Så er vi på vej til Letnaborg Slot. Vi skal på sådan noget livsstilsmæssigt, tror jeg det hedder. Og lige nu kører vi igennem Lejre Alléen her mod Letnaborg Slot. Prøv at se, hvor flot den er. Er den ikke smuk? Og vil du fortælle, hvad der skal ske ude på Letnaborg Slot, Sofia? Man kan spise pandekager derude, og så er der så krammermarked. Og så, hvis nu man ikke er bange for højder, så kan man komme op og stå på et tag. Og så kan man også ride på ponyer. Ja, der er muligt derude, ikke? En svævebane, en høj svævebane. Jo, det er rigtigt. Der er alt muligt derude, så det glæder vi os rigtig meget til. Ja, ikke? Og hvad laver Malle? Og der er også trafik. Ja, og der er også trafiklegeplads. Ja, det skulle der være. Hvor man skulle have en superheltdragt på. Ja, og hvem er derude af dine veninder? Nej. Din veninde er derude? Nå jo, Malina. Ja. Og hendes far udstiller havemøbler derude, ikke? Og prøv at se alle de gode blomster, Thomas. Ja. Der er sådan en hel mark, men jeg synes, den her Letnaborg Allé, det er altså bare noget af den flotteste, hyggeligste allé. Og jeg mener også, at Lejre er kåret engang som et af Danmarks smukkeste steder. Og det er meget smukt her, Lejre. Wow, prøv lige at se den gule mark, Amalie og Sofia. Er der ikke smukt? Mange gule. Er det... Er det raps, eller også er det sennepsplanter? Ja, jeg skulle til at spørge dig. Ja, en af delene, jeg tror også, jeg kan ikke kende forskel. De er begge to gode. Så man laver raps eller sennep af dem? Ja. Ja, raps. Jeg ved faktisk ikke, hvad man bruger raps til. Rasp? Nej. Hvad sagde du? Raps, det er ikke rasp. Nej, jeg tror du sagde raps. Nej, rasp, det er bare, brød. Brødkrummer. Ja, men jeg tænkte også, hvorfor siger du ikke raps? Okay. Rapsmark, ja. Ikke noget med rasp, vel? Ikke noget, når I laver krabinetter. Det er ikke det, man bruger de gule blomster til. Men jeg mener, man laver sinop af dem, hvis det er dem. Nu skal vi altså slippe os på, ikke? Vi udtaler os, om vi kan få stand på. I kan skrive i kommentarerne, hvis I ved, hvad det er. Ikke? Og ellers så googler vi det. Så jeg hørte det som rasp. Ja, nej. Raps. Raps. Er det ikke, fordi jeg ikke kan udtale det? Men jeg tænkte, du kunne måske have svært ved at tale i dag. Nej. Ej, hvad er der smukt her, Thomas. Wow, du var lige før, jeg skulle have haft et billede. Ja, det er ikke. Og prøv at se, hvor mange mennesker der er, Thomas. Hvor har vi... Jeg ved ikke, om vi skal betale for det. Jamen, jeg har kontanter med os. Jeg lover dig, der er folk, der dirigerer. Prøv at se alle de biler derinde, Sofia. Hold da op. Hvor sindssygt. Jamen, der er der mange, Thomas. Det er da ligesom festivalen, mand. Hold da op. Prøv at se, hvor mange biler der er. Det er helt vildt. Det er da større, end jeg havde regnet med, Thomas. Pas lige på mig. Hold da op med parkeringspladsen. Altså med biler, mener jeg. Så jeg tror, vi skal derned for enden, Thomas. Det er dernede teltet er. Bare kør ned et sted, skat. Så går vi bare det stykke, der er. Så går vi. Ja. Daddy's girls. Så går vi ned mod åbningen, ikke? Derovre ved flagene, der er åbningen. Ej, hvor er vi heldige. Også med vejret, det ikke regner. Vi håber ikke, det bliver regnvejr. Der er lidt mere overskyet her, end det var i Jyllinge. Ja, ikke? Der er lidt mere overskyet her. Ja, oh, der er der. Er det første gang, vi er herude? Ja, det er første gang, vi prøver det her. Det har jo altså været her i mange år. Det her livsstilsmesse. Så står vi her ved indgangen, som I kan se. Ja, det gør vi nu. Nu skal Thomas ind og sidde i racerbilen. Man når der heller ikke langt herude på markedet, før Thomas han skal ind og... Kan du komme ind, skal jeg? Ja, ja. Er det sådan, Jan Magnus og alle de der racerkører sidder? Ja. Skal du være Formel 1-kører? Der er godt nok ikke meget plads her. Nej, nu kan man virkelig se, hvor lidt plads de har i sådan en racerbil. Er det ikke sådan en, Jan Magnussen kører i? Må jeg også prøve at sidde derinde? Det kan da godt være. Jeg vil godt prøve at sidde derinde. Jeg skal lige tage et billede, Thomas.
Er det svært at sidde derinde? Er det sjovt, Sofia? Ja, tak. Jeg vil også. Ja, ja. Rolig, rolig, rolig. Kan den klikke sig? Klikker man lige op der, så kan man hive til. Åh, jeg har det. Jeg kan næsten nå. Så er du ude og køre racerbil. Nå, skal vi gå videre? Den er sej. Janne? Ja? Vil du fortælle, hvad din veninde hedder? Melina. Ja, det er din gamle veninde fra Osted skole, ikke? Og Melina, der er noget med, din far er herude? Ja, han er havemøbelshop, og han ejer havemøbelshoppen. Ja. Og han er herude og sælger havemøbelshoppen. Ej, skal vi så ikke over havemøbelshoppen og se din fars havemøbler? Jo. Det skal vi altså. Og jeg har også fået en lille and af min mor, som der er fars. Ja. Nå, skal vi gå lidt videre? Ja, lad os gå lidt videre. I kan gå foran med hinanden i hånden, ja, så kommer jeg til. Jeg tager noget på trampolin. Jamen, så tager Melina i hånden. Melina kender det herude. Så lad os tage ja. Trampolin. Fordi vi kender det, ikke? Tag Melina i hånden. Men det her er sidste dag. Okay. Ja, sidste dag, ja. Jeg tror, der har været 3 dage herude, ikke? Jo. Og så er dejligt herude. Men vi har som sagt ikke været her, men Melina er jo herude alle dagene, tror jeg, det er, fordi hendes far har den her havemøbelshop, så... Og siden at være sådan her, så er det jo helt perfekt. Ja. 2 dage, jeg har kun været her i dag, men jeg tændte også sidste år, så derfor kender jeg det så meget. Okay. Prøv at se træerne. Og smukt, det. Så kan man smage vin og sådan noget, Thomas. Ja, ja. Det Nå? Der er popcorn lidt mere. Jamen, jeg tror, vi går videre, Melina, fordi at vi når ingen vej. Der er også nogle maleriner. Det er ikke popcorn. Skal I smage popcorn, så kan jeg også smage. Kan vi så få et svar også fra en af jer på, hvor mange popcorn der er i... Thomas, du er god til sådan noget. Det var da fornemt. Så fik vi popcorn, og de ved også lige, hvordan de skal lokke kunderne til. Det er faktisk en god måde. Ja. Vi har popcorn, så kommer alle børnene. Yeah! Det er ikke så... Nå, er der smuk. Prøv at se skoven, Thomas. Nu kommer vi vel ind på selve slottet her. Lettreborg Slot ligger vel her, den Thomas? Det er meget smukt. Hej, far! Jeg er på godt med min YouTube! Kan du lige vise din far, hvor han er? Han er derovre. I den sorte skjort. Den sorte t-shirt. Eller hvad det er? Jo, det er en t-shirt. Nå, så vi kommer her. Jeg tror, det er på gårdspladsen. Altså her ved Lettreborg Slot. Og Pia, Pia, ikke så hurtigt. Må jeg se. Hvor er det lille larm. Mor, jeg vil gerne over til trampoliner. Ja, men jeg skal altså lige se her. Ja. I behøver ikke at fortælle jeres navne, fordi senere var jeg over med trampolinerne. Ja, vil du vise mig dyrene? Ja, men jeg kan så ikke lide det her. Prøv at se, sikkert nogle horn, den har den der. Hvad skal man? Nå. Nå, der er et lille larm derinde. Nå. Nå. Se, de dør. De er da også søde. Nå. Det er sødt, ikke? Nå, hvor er det sødt, Malle. Den er sød. Den der spiser bare. Nu står vi ved noget trampolinspring. Nu skal Pianne prøve. Melina, har du prøvet det før? Ja. Har du prøvet det før? Ja, Maja og Sofia har eller land lige, ikke? Det er sjovt. Nu er jeg klar. Wow, det er flot. Hvad med jer, Sofia? Wow. Så må du lige sørge for, at din mor ser den her video, Melina. Du er altså virkelig god. Hvad med alle fire? Det der, det kan jeg, Melina, altså bare. Og jeg skal også. Det skal du også. Det er så varmt. Så er der alt muligt. Jeg tror, vi skal have en is bagefter derovre. Det har ikke rigtig taget nogen madkur med. Vi vidste jo ikke rigtig, hvad det var, der var herude, men det er jo simpelthen så skønt herude. Så flot, Melina. Kom så, Sofia. Prøv at hoppe til ned i madrassen. Ja, sådan der. Wow, endnu højere.
Så sejt, skat. Så er det Malle bagefter, ikke? Før var jeg også over ved den her kamp. Du er sej, Sofia. Kom så, Malle, højere op, og så kan du. Og så bøj knæene, når du er højt op. Så kan jeg snakke eller hovedet tilbage. Ej, op i luften, skat. Nej, man skal øve sig, ikke? Første gang jeg prøvede det, da jeg var sammen med jer, så kunne jeg, er det ikke? Så, ja, jeg prøvede i hvert fald senere i dag, så jeg tror godt, det er derfor. Jeg tror også bare, man skal øve sig, ikke? Prøv højt op, Malle, og så når du er oppe i luften, så bøj knæene. Sådan! Du skal bare have lidt mere fart på, Malle, tilbage. Højt op, og så tilbage. Ja! Nå. Ja, det tror jeg. Som der den eneste, der. Prøv igen, Malle. Ja, jeg tror, man skal øve sig lidt. Har I selv købt is? Nå, hvad har du det? Ej, hvor lækkert. Limbær, og så er det den. Det kan også være, det er sådan noget sund italiensk is, Thomas. Fordi 30 kroner, så er der også betalt for 2 kugler, ikke? Men det kan være, det er sådan en lækker italiensk is, måske. Ja, ikke? Hvad så? Hvad valgte I? Har du også fået sådan en hindbær? Nej, har I taget det samme? Nej, de jeg valgte bare chokolade. Åh, det er lækkert. Så sæt. Vi gjorde det samme ske, Sofia. Hvor lækkert. Er det varmt, Thomas? Nej. Sofia vil gerne op i. Nej. Jeg vil have bad. Det ser meget lækkert ud, ikke? Det er simpelthen så smukt her med alle de boder og slottet. Og prøv at se en udsigt, jeg har, Thomas. Prøv at se en udsigt, Thomas. Og slottet af. Jo, om lidt må jeg godt få en hotdog. Kan vi godt bede om en hotdog? Det må du godt, Melina. Vi går lige hen og ser på slottet. Det må du, Sofia. Tag lige din veninde i hånden, Sofia. Ja, jeg har et vandflaske. Nå. Prøv at se, der er helt fyldt. Ej, hvad er der smukt herinde, altså. Tænk dig på det her slot. Wow. Der bor en greve herinde, Sofia. Der bor en greve, og nogle gange kommer han ridende igennem det hele, fik jeg at vide. Er det ikke smukt her på Lettreborg Slot? Men I skal opføre jer ordentligt, fordi der er ikke politimænd, der går rundt over det hele. Er det? Ja. Ej, skal vi ikke lige se springvandet? Jo. Der er lige et springvand her. Der er simpelthen så smukt her. Ej, det er måske en lykkebrønd, Thomas. Jeg ved det ikke rigtigt. Ej, der er ikke nogen penge i. Så er det bare et springvand. Okay, så kan man... Hvis man har nogle små penge med, så kan man sige et ønske og smide en mønt i. Okay, jeg finder lige noget af min... En meget lille mønt i min pung. Meget lille mønt. Nå, er I klar til at putte en mønt i ønskebrønden? Værsgo. Vælg med at kaste den, Sofia. Man skal ønske rigtig højt inde i sit hjerte, når man kaster mønten. Vi optager jer én ad gangen. I behøver ikke se ønsket højt. I skal passe på med, Sofia starter. I skal tænke på det og forestille jer, at I får det. Og så skal I kaste mønten. Og sige, jeg ønsker mig det af hele mit hjerte. Det er jo en lykkebrønd, det her. Ja. Så er det Melinas tur. Så er det Amalies tur. Ej, har du slet ikke noget stort ønske, Malle? Så kan du tænke over det, så kaster far. Er der en frø? Nu ønsker far. Hvad med dig, Malle? Nå. Ej, det er nogle dyre vandflasker. Så kast den, Malle, og ønsk det. Melina, du skal gemme vandet, til du bliver tørstig, ikke også? Prøv at kaste, Malle, hvis du ønsker dig noget.
YouTuber. Vi bobler. Og så ønsker jeg også en ting nu. Men jeg siger ikke højt, hvad det er. Så. Hvad var det, I fik gratis? Ja, jeg tænkte, det var gratis, hva'? Det er da lækkert. Nå, nu tror jeg, vi går ned. Hvor I... Ja, med Linas far står, ikke? Kom. Hvad må jeg smage af, Maja? Ej, du elsker ærter. Skal vi blande en pose ærter? Ja. Det gør vi. Godt, du går. Nej, godt for alle sammen. Ja. Du går og blander en stor pose ærter. Hvor blander man? Du går bare med far over til manden. Det var så let. Ja, en stor pose ærter, Amalie. Hun elsker ærter. Ærter. Nu får du ærter for alle pengene, Mal. For alle mine penge? Nej, for mine penge. Tror du, du sagde for alle mine penge? Nej, for mine skal. Så, Malle, så er der ærter. Der er en, der hænger ud der. Så kan du lige tage en ært. Den hænger en ud. Der kan ikke lide ærter. Nå, det kan Malle. Hun elsker ærter. Jeg vil gerne have hele den der. Det vil jeg også. Ja, vi kan ikke bære mere. Jeg ved godt, at du elsker ærter, fordi jeg har set jeres video. Ja, du har set Alvars video, Melina, ikke? Du er så sød. Her, Malle. Du skal også have den slåsejs. Nu går vi videre, Pia. Kom. Så har vi lige sagt farvel til Melina. Vi står lige her i hendes fars butik. Ej, hvad har Melinas far taget mange ting med, hva'? Hvad er det nu, Melinas fars butik hedder? Havemøbelshoppen. Havemøbelshoppen. Og det er ingen gang reklame, det her. Nej. Det er nogle af vores gode venner, ikke? Hvad siger du? Ja. Hun har byttet sin slush ice for ærter. Nej, har du fået det? Jeg har fået slush ice. Ja. Man kan få med Melinas far. Derovre, hvor man kan få Melinas jakke. Kan man? Melinas jakke? Nå. Nå ja, det kan godt se. Ja, vi kigger lige lidt, ikke? Ja. Ser det fint ud. Vi ses, Melina. Vi ses. Hej, hej. Hej, hej. Ej, vi skal se figurerne herovre, Thomas. Ja. Hvor er det fint. Prøv at se de der små ænder dernede. De er søde. Wow, der er også nogle malerier, eller hvad det hedder, Thomas. Så er der flot ud, små Buddha. Wow, den der er også flot, Thomas. Wow, den er flot. Nej, jeg synes ikke engang, det er særlig dyrt. Wow. Det er altså flot. Hvad? Har Melinas far så mange ting i sin forretning? Ja. Hvor er det ikke ude i Osted, den holder til? Det er lidt pinligt, at vores venner, ja, vi ikke har noget at besøge butikken i Osted, ja, nu. Jo, Melina, din, ja, far har så mange flotte ting. Ja, det er. Vi kommer snart ud i Osted og ser havemøbelshoppen, så vi rigtig kan se, hvad din far har. Der er jo kun en lille udvalg her. Ja. Ja. Så er vi på vej hjem fra Lettreborg Slot, og det var bare en super hyggelig oplevelse. Det er ikke sidste gang, vi kommer der. Det gør vi altså også et andet år, ikke også, Thomas? Helt sikkert. Det, jeg vil anbefale, det er... Altså, nu har vejret også været med os i dag, men der er en masse boder med alt muligt brugskunst og alverdens ting og sager, blomster og... Børnene kan prøve alt muligt. Ja, det var meget. Og kæmpe ærter, siger Malle. Så, og jeg købte faktisk en Buddha, hedder det vel, i Melinas fars forretning. Jeg kan ikke lige vise jer den Buddha, jeg købte, fordi jeg købte den lige inden vi gik ud af Lettreborg Slotspark. Men jeg kan vise jer en anden video. Den er rigtig flot. Så nu tror jeg, at vi kører hjem og slapper af. Amalie og Sofia skal i bad, og de skal jo i skole i morgen, så de skal ikke få set det selv. Så nu skal vi bare hjem og hygge og slappe lidt af og have lidt god aftensmad og bade børn. Så. Men tak fordi I så med på den her video. Jeg håber også, I har en rigtig dejlig søndag. Hej hej.